sammen. Og jeg er lidt tunghugt fra i går af. Jeg var ude og fest med Google og de andre YouTubere. Jeg fandt ud af, at jeg skal til møde ind 10:30, og ikke klokken 1, som jeg først troede. Så nu vil jeg lige gå op til Splay og få redigeret vloggen, der skal op i dag. Splay, det ligger heldigvis lige ved siden af her, så jeg har faktisk et småt travlt, hvis jeg skal nå at redigere færdig og sådan noget. Jeg er færdig her, eller det er ikke helt endnu. Jeg har fået redigeret vloggen, jeg mangler bare at lægge noget musik på. Men det kan jeg ikke nå, fordi jeg skal være der om en halv time, tror jeg der. Er den op nu? Jeg skal være der om en halv time, nemlig så... Jeg ved ikke, om jeg er travlt. Men nu er jeg nødt til at gå ned til... Jeg fandt lige ud af, at jeg skal tage S-toget til Nordhavn, nemlig. Så jeg er lige nødt til at gå ned til Østerport, eller hvad fanden det hedder. Den lille gåtur, nemlig. Det var lige været en galt der, mand. Jeg troede, at jeg havde vidt forstået. Jeg kan ikke finde ord af de der Østerport og Nørreport, så jeg vidste bare køre videre med bussen, selvom jeg skulle være i her ved Østerport. Nu skal bare finde ud af, hvordan jeg kommer op til togene. Jeg har slet ikke lavet en opdatering med, hvad det egentlig er, jeg er på vej til lige nu. Men jeg håber op til noget, der hedder Bullhouse. Det er sådan et produktionsselskab, jeg har lavet noget for før. Har lavet, tror jeg, været der to gange, og vi har filmet og sådan noget. Nogle forskellige ting. Så det er og sådan noget. Men nu der skal de til at lave et... hvad er det? Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg må sige. Nå, vi skal til at lave... Nu skal vi op til møde med... Det er det, jeg har købt alle de der tøj til og sådan noget. Prøv det af at snakke om det og sådan noget, inden vi skal filme. Så lad os komme op til Bullhouse. Jeg tror, det var godt, du havde ikke bare roligt i hvert fald. Sådan der, så har vi været til møde. Det tog lige et par timer, og så har jeg fået lagt musikken på, og den er kommet op vloggen. Så klokken den må være lidt over 3 nu. Nu er jeg at finde toget og komme hjem til Fyn igen. Hjem til Odense, og så skal jeg over til Syddansk Universitet, fordi jeg har... Der var en eller anden journaliststuderende, tror jeg han var. Han spurgte, om han måtte interviewe mig, og så sagde jeg, det må du da godt. Det har jeg da. Det kan man da sagtens finde ud af. Så det skal jeg over og blive interviewet af det, til noget, et eller andet eksamenmagtigt noget. Så lad os finde... Lad os for det første finde til Odense igen. Og nu skal jeg op og tage bussen, så at vi er kommet ind til Syddansk Universitet. Hvor så at, ja det tror jeg faktisk allerede jeg har sagt. Yes, så lad os bare komme derinde. Håber ikke der går y. Nej, den kommer lige der. Super mand, det passer perfekt. Sådan, så er vi blevet interviewet. Det gik fint, det var stille og roligt. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er lige nu. Nu der skal vi hjem, og jeg har fået både mit pas og min harddisk. Så den skal vi må have pakket op, og så skal jeg fandme have bagget alt det lortemateriale op på den harddisk der, så jeg kan få noget plads på min computer igen og på det her kort her. Så den harddisk, den skal bare fyldes til bristepunktet. Så lad os komme hjem og få pakket det op. Noget af en kast til en harddisk, det her. Og nede i den her kæmpe kast, der ligger
der kunne man godt have sparet noget pap der. Det kommer til at tage lidt tid jo. Så har vi snart fået lagt alt det fra computeren over. Skal jeg slette alt det, der ligger på computeren? Det tager så ingen tid i forhold til at flytte. Og så skal jeg lige have alt det fra SD-kortet her, der i kameraet. Det skal jeg også lige over på harddisken og slettet, så den er så helt frisk. Så har vi endelig fået ryddet op i det. Og så kan den her harddisk få lov til at slappe af. Jeg tror, den arbejder. Jeg tror den arbejder på højtryk. Den har stået sådan her i, ja, nu er der gået 2,5 timer. Så jeg tror, jeg vil overføre alt det sidste her, og så vil jeg hoppe i seng, fordi jeg skal tidligt op i morgen og hente Freja. Og jeg har også lige fået barberet mig, det ved jeg ikke, men kan se, det kan I nok ikke. Men skal jeg hente Freja i morgen tidlig. Ja. Og så har vi hende i weekenden. Så det glæder jeg mig også til. Men jeg vil hoppe i seng efter, at jeg har foreført alt det her og fået redigeret. Så jeg vil gerne, at jeg slutter bloggen her for i dag. Og så tak, fordi I så med. Og så ses vi i morgen til endnu en dag. Husk at skrive en kommentar, hvis der er noget, I har på hjerte. Husk at give et like. Og så husk at nyde jeres liv. Det lød rimelig kogeren. Hej hej!